God aften derude. Kender du det, at du ikke slår igennem i livet? Du begynder at få meget, meget ubehagelige følelser. Og du mangler noget at stå op til, et formål, et mål, der driver værket. Det kender jeg personligt selv, da jeg i mange år har gået uden mål og formål og lagt på sofaen og ikke rigtig slået igennem i mit liv. Jeg blev mere og mere deprimeret, mere arrig og mere ængstelig på hele omverdenen og følte ikke, at jeg kunne blive til noget i mit liv. Efter denne periode rejste jeg mig igen og gik målrettet efter at blive en bedre udgave af mig selv og startede efterfølgende på pædagoguddannelsen, hvor jeg tog en masse viden til mig om, hvordan hjernen blev påvirket og hvordan man hele tiden skulle tænke i mere positive baner for netop at møde disse modstandsdygtige og negative vaner på en anden måde. Efter dette tog jeg stresscoach-uddannelse for netop at videreudvikle den her interesse inden for, hvordan belastninger fra både samfund og fra andre i din omgangskreds påvirker dig i en negativ retning, og hvordan du bryder med disse mønstre. I dag er jeg meget mere målrettet, jeg har fået et formål i livet, og føler hele tiden, at jeg bliver bedre og bedre fra dag til dag. Samtidig så har jeg en sport, jeg går op i, som er jiu-jitsu, hvor man bliver bedre og får mere selvtillid og mere selvværd og bliver stærkere og stærkere.